Alpha Tower moving black, take off. Black, you're clear, line up and take off, climb 270. Moving black, roger. Black 1's rolling. Black 2 is airborne. Som krigen ikke kan bære frugt af sig selv. Som naturligvis må være det centrale emne. Danmark i dag. 46.000 kvadratkilometer, ca. 5 millioner indbyggere og 1,75 million husstande. Et velfærdssamfund med høj beskæftigelse, hvor hver fjerde dansker har egen bil. Styreformen er demokratisk med regering og folketing. Den 4. april 1949 indtrådte Danmark i den nordatlantiske forsvarsalliance, NATO, der forpligter os til et konstant militært beredskab. Denne film handler om beredskabet i luften, det danske flyvevåben. Danmarks luftrum bliver overvåget gennem et net af radarstationer, som fungerer i døgnets 24 timer. På radarskærmene vil enhver form for lufttrafik aftegne sig. Ombord i samtlige større hurtiggående fly er der en radarboks, som giver et identifikationssignal fra sig. Hvis dette signal ikke svarer, det vil sige, hvis det er forkert indstillet eller ude af drift, vil man forsøge at finde ud af, hvad det er for et fly. Radaroperatøren her kontrollerer sin radarskærm og observerer et spor. Hans opgave er nu at fastslå sporets kurs og fart. Han såkaldt målsymbol ud på sporet. Når dette symbol lægger sig over sporet, kan det låses fast, således at lige meget hvad det ukendte fly foretager sig, vil det blive registreret på radarskærmen. Symbolet er over sporet, og der låses. Hans opgave er nu at fodre computeren med det ukendte flys kurs og fart. Sideløbende med dette sidder en anden operatør ved højdefinderen. Hans opgave er at fastslå sporets højde. Han leder sig ind på sporet, aflæser højden og låser. Nu har operatørerne låst sig på sporet og kan på tabelrøret konstant følge dets kurs, fart og højde. Samtidig med at radarrummets computer modtager og videregiver sine oplysninger til operatørerne, løber de samme oplysninger via computer til sektorcontroller. Han sammenholder dem med en konstant løbende strøm af de nyeste trafikoplysninger for hele landet. Resultatet aflæses på tv. Sektorcontroller vurderer sporets kurs, fart og højde, beslutter sig for en nærmere identifikation og scrambler. Ja, så skal han på 2 F-104. 204, ja. Pull mig op, push. Allocate 2104. At scramble vil sige, at jagerberedskabet får ordre til at gå på vingerne
for at identificere det ukendte fly. Roger, rundtale 17. Samtidig med at flyene scrambles, sker der endvidere det, at raketluftforsvaret alarmeres. 130. Alternated area 13. Acknowledge. Rundtale 17. Scramble. Så kom scrambleordren, og nu skal det gå stærkt. Det kan være af livsvigtig betydning at få at vide helt nøjagtigt, hvad det er for et fly, som nu er ved at nå ind i dansk luftområde. Piloten løber med sine teknikere til sin F-104-jager, som står klar til at gå i luften med et øjebliks varsel. Og hele systemet står nu bag dem og deres jagere. Men selvom der regnes med 10. sekunder, må sikkerheden ikke tilsidesættes. Instrumenter tjekkes, radio, radar og taggeren slås til, hydraulik kontrolleres, brændstof kontrolleres. I alt 22 punkter skal piloten igennem, før han må starte, og alt på et minimum af tid. Så kom startordren, og flyene går på vingerne. De kender ikke deres mål og ved endnu ikke, hvor det er. Men systemet bag dem fungerer. På radarskærmen beregner computeren de 3 flys kurs, fart og højde, og planlægger mødestedet for dem. Og nu er det op til piloterne. De går ind på den planlagte kurs, og er i stadig kontakt med jordstationerne for eventuelle kursændringer. Så får de målet i sigte. De spreder sig, og den nederste jager giver med vingerne tegn til det fremmede fly, at det skal skifte kurs. Black, you're ordered to give navigational assistance. Target is to be led port or to a heading of 290. Room in Black, Roger, understand nav assistance, port on to 290. Det ukendte fly var en DC-4, som var kommet ud af kurs. Det er noget, som kan forekomme, og det sker faktisk med mellemrum. Men for et land på kun 46.000 kvadratkilometer er der ikke råd til at tøve. Er der fly, som ikke umiddelbart kan identificeres, må der handles hurtigt og effektivt. Scramble 2 F-104. 204. Full marks, pushpull. Allocate 2104s. Phantom right, stand by for executive order. Skipper, vector 270. Alternated area 12. Acknowledge. Phantom right, scramble.
You're cleared for takeoff. Roger. Clipper, moving black. Moving black, Clipper, reading you loud and clear. Roger, Clipper, you're loud and clear back. Moving black is climbing 270 out of Albert, passing Angels 10. Hotel Lima 52, vector 200. Distance to target is 75 nautical miles. Roger, moving black, turning port 200. Roger. Distance to target now is 40 nautical miles. Moving black, Roger, and we are leveling. Black, Roger, contact. Moving black, Roger, contact. Moving black, Judy.